Hej og velkommen til Breaking News her fra What's Up Geeks Aarhus. Der er mange, der har spurgt, hvordan lader vi bedst vores batterier med lipo og nickel metal batterier, og hvordan vedligeholder vi dem bedst, og hvad hvis vi ikke skal køre i lang tid? Er det så bedst at lade dem op og lade dem stå? Og hvordan gør vi bedst vores bil ren, og hvordan vedligeholder vi, bagefter vi har kørt, og hvordan vedligeholder vi den? Hvordan vedligeholder vi bilen bedst, og hvordan skifter vi dele? Så jeg har gået med en tanke. Jeg har nemlig og ved at indføre noget, der hedder RC-kørekortet. RC-kørekortet, What's Up Geeks, gennemgår man i teori, hvordan skifter man dele på bilen, hvordan vedligeholder man bedst sine ting generelt, og generelt, hvordan får man det bedste ud af bilen, og hvordan tuner man den. Det gennemgår vi på teorikurset, eller gennemgår jeg på teorikurset. Så kommer man ud og kører nogle praktiske øvelser, hvor man lærer at køre ramper og forhindringer, lærer at bremse ud fra pludselig opståede forhindringer, fordi vi kender alle sammen den der container, der pludselig springer ud foran bilen, eller træstuben, der stod i vejen, og ja, hvor kom den lige fra? Og så lærer man at køre noget slalom og bakke og sådan noget. Når man så har fået RC-kørekortet, What's Up Geeks, så udløser det også rabat på udvalgte produkter, samt rabat på dele og udskiftning af dele, og kurser i, hvordan man selv kan udskifte sine dele, og hvordan man kan tune sin bil. Så jeg får trykt nogle RC-kørekort, og så skriver jeg, hvornår jeg er klar til at modtage første hold. Det bliver rigtig fedt. Det vil jeg glæde mig helt vildt til. Men her på News, der er jo også dagens gode tilbud. Og hvad skal vi finde på i dag? Jeg kigger lige rundt. Dagens gode tilbud. Jamen, der er sådan en hubsen her. Nano Q4 med kamera i, den optager på et lille SD-kort, og det er en indendørs flyver, så den flyver man rundt med ind i stuen, og man kan eventuelt lave en bane og flyve under stuebord eller sådan noget. Eller man kan jo også lige filme søster, når hun siger, at hun ligger i hvert fald ligger og sover eller snorker, eller forældrene. Det gør du, for jeg har et bevis her. Man skal lige huske det der med kamera, det er sådan lidt med fredsliv og fred og sådan noget, men man kan godt lave noget sjov alligevel. Og man kan jo også, hvis man sidder til TV3, der ved jo, der kommer alle de her reklamer. Man lader dronen op, når reklamen så er der, så flyver man rundt med sin drone og har det rigtig, rigtig skægt. Og når filmen så starter igen, jamen så passer det med, at dronen den skal oplades. Så. Men dagens gode tilbud, den her den koster normalt 3,49. Jeg har to tilbage, som til 199 kroner. Så skriv en besked, kig ind, vi ses, kan I have en god dag, hej.